Ja, i timen har jeg jo så fundet ud af, at det er jo lidt sjovt, det der med centimeter og millimeter. Så derfor så fortæller jeg lige noget nu. 1 centimeter, det er sådan en, jeg har tegnet der. Den er der. Hvis jeg kan få linjen derhen. Hvis man gider til efter, så vil man finde ud af, at det er det samme som 10 millimeter. Altså, at der er 10 små streger ind imellem, eller i virkeligheden er det 10 mellemrum, der er. Så 1 centimeter, det er 10 millimeter. Så havde vi jo snakken i klassen, hvor vi tænkte, jamen, hvis 1 centimeter, det er 10 millimeter, så er 2 centimeter, måske 20 millimeter, fordi der er jo 10 millimeter der, og 10 millimeter der, og 10 plus 10, det er jo 20. Spændende. Hvad så, hvis jeg har 3 centimeter? Nå, så er der 10 der, og der er 10 millimeter der, og der er 10 millimeter der, altså 10, 20, 30. Så 3 centimeter, det er 30 millimeter. Jeg kunne også lægge min lineal deroppe og begynde at tælle alle de små streger. Så vil jeg også opdage det. Men hvis jeg ved det her, hvad så med, at jeg har sådan et stykke streg der er 1 centimeter og 5 millimeter. Jeg må lige tænke mig lidt om. Hvordan var det nu? 1 centimeter, det var jo 10 millimeter. 5 millimeter, ja, de bliver altså ved med at være 5 millimeter. Så 10 millimeter plus 5 millimeter, det er altså 15 millimeter. Så det der med 1 centimeter og 5 millimeter, det kan jeg også skrive som 15 millimeter. Vi prøver lige igen. Lad mig se. Hvis jeg har 2 centimeter og 7 millimeter. Ja, altså. Lad mig lige tænke en gang. 2 centimeter. Hvordan var det nu? 2 centimeter var 20 millimeter. Fordi der var 10, der var 20. Og de 7 millimeter derude, jamen de bliver ved med at være 7 millimeter. 2 centimeter, 20 millimeter. 7 millimeter, 7 millimeter. 20 plus 7, det er 27 millimeter. Så de der 2 centimeter, 7 millimeter, kunne jeg altså også skrive som 27 millimeter. Det er lidt smart, synes jeg.